Ja, god eftermiddag, og velkommen til det første arrangement, som Trykkefrihedsselskabet afholder her i Frihedens Station. Og vi skal tale om J.D. Vances tale, og det skal vi gøre med to politikere. Vi har faktisk i Trykkefrihedsselskabet for en god måneds tid siden drøftet det samme emne, men der var det med historikere og debattører. Det var med Morten Urskov og med Kasper Støvring, og de gav deres bud på J.D. Vances tale. Men nu vil vi jo gerne høre politikernes. For lige meget hvad man så mener om J.D. Vance og Grønland, og det synes jeg, vi skal holde helt uden for det her, så var hans tale, som han holdt i München den 14. februar, historisk. Hvad enten man kan lide det eller ej. Så nu kommer Kit med vand, det var godt. Tak. Og det vi skal tale om, fordi det der slog mig, da jeg i hvert fald så talen, det var så lidt den afstedkom. Tavshed først, hvilket jo også siger en hel masse. Men har han ret i sine pointer? Han pointerede jo, at Europa og de europæiske ledere ikke skulle koncentrere sig så meget om de ydre fjender, om Kina og om Rusland, men mere om de indre, nemlig den erodering af det liberale demokrati, som han så udspille sig faktisk ud over hele Europa, Tyskland, i Frankrig, i England, i Rumænien. Og det skulle vi koncentrere os meget mere om, fordi vi var ved at undergrave vores ytringsfrihed og dermed vores liberale demokrati. Og det skal jeg spørge jer to om. Skåle fra Folkeflokken, medlem af Folketinget, og Morten Messerschmidt, formand for Dansk Folkeparti, og også folketingsmedlem. Så vi har spurgt de ypperste historikere, nu spørger vi de ypperste politikere. Jeg tror bare, jeg vil starte med, hvad synes I om talen? Hvad er jeres indtryk? Jeg tænker, I får sådan lige, hvad I skal bruge sådan 5 minutter til, og så tager vi spørgsmål derfra. Og så vil jeg lige sige, inden jeg giver ordet til dig, Sjøder. Når vi har talt lidt frem og tilbage her, så får I selvfølgelig lov til at stille spørgsmål, alt det I vil, og komme med kommentarer, så det kommer vi til. Sjøder, værsgo. Tak for det. Ja, der er mange ting at sige om den, og nu ved jeg selvfølgelig godt, hvad I står for, hvad jeres agenda er. Der skal nok komme vand på jeres mølle fra mig også. Men når I nu filmer det her, så er det vigtigt for mig også at sige nogle ting, som jeg har sagt dem. At stå i Europa, der er i krig, der er angrebet, syge byer er knust, der er ikke sten på sten. Og ikke nævne det som en trussel, synes jeg er meget mærkeligt, ikke? Altså utilstedeligt. Hvad den politiske skakspil i Tyskland med AfD, hvor man besluttede sig for, hvem man vil samarbejde med, det kan man heller ikke sige, at det er udemokratisk. Og så repræsenterer han jo også en præsident, som har fraviget USA's fineste princip, the peaceful transfer of power, som man kalder det, ikke? Og benægtet et valgresultat, og har ikke til angrebet på kongressen osv. Derfor synes jeg, han kastede med sten og boede i glashus, vil jeg sige først, ikke? Når alt det er sagt, alt de forbehold, så er der jo en kæmpe udfordring med indvandring til Europa. Det er da klart, altså. Han fører jo lige ind i en meget, meget vigtig diskussion om hvad en stat er, og hvad en stats opgave er. Der er jo mange diskussioner i de her år om Israel anklages for alt i verden i de her dage, uanset hvad det er, så kaster man efter Israel. En ting, som man siger, det er, Israel er en etnostat. Forfærdeligt, en etnostat. Men altså, hvad er en stat? Hvad er ideen med en stat? Det er en kultur, et sprog, en historie, en identitet, og så er der en juridisk ramme rundt om det, til at beskytte det. Det er en stat. Altså, Danmark er en etnostat, Norge er en etnostat, Israel er en etnostat, Færøerne er et etnosamfund. Det er ideen med det. Og når du importerer utrolig mange mennesker fra andre steder med andet værdisæt end det, som staten er sat til at repræsentere og beskytte, så eroderer det klart med tiden. Det er da helt klart. Og det har man set desværre ske i Sverige og i Frankrig og i Tyskland og i Storbritannien, at man har simpelthen fået alt for mange mennesker ind, som har et andet værdisæt. Man har ligesom været i den idé, den illusion, at var det ikke T.S. Eliot, der engang beskrev et system, der var så godt, at menneskene i det ikke behøvede at være gode. For systemet var så godt, at man behøvede ikke at være god, ikke? Og ideen er, at hvis man kommer til Europa,
så er man europæer. Hvis man er en person i Europa, ja, så er man europæer af sig selv, fordi systemet er så fantastisk. Det er jo det, som Frederik Vad og andre og mine kollegaer i dag jo har prøvet at påpege, at man er ikke europæer, fordi man er en person i Europa. Der skal noget andet til. Der skal en identitet, en forståelse, et værdisæt, og det har han jo ret i. Altså det er der ingen tvivl om. At der er begået en meget, meget stor fejl fra europæiske politikers side, at man har taget alt for mange mennesker ind, og man har ikke spurgt befolkningen. Og når befolkningen har sat sig imod det, så har man klandret dem for det. Ikke? Og når nogen har påpeget, at det er et problem, så har man klandret dem for det. Når en mor i Sverige, i Malmø, har sagt, at min søn er den eneste, at der er 2 svensker i min klasse, de andre er muslimer, jeg opfatter det som et problem, så har man ikke fra politisk side forsøgt at bekæmpe problemet, men har forsøgt at bekæmpe hendes holdninger og sagt, at du er alt muligt grimt, ikke? Og det er jo en kæmpe svigt af den politiske elite i Europa, så i det har Vance jo ret, vil jeg sige. Jeg kan kun fortsætte i samme spor. Altså, jeg synes ikke, at der var noget galt i den kritik, som J.D. Vance rettede. Jeg synes, det er den, som vi i mit parti har rettet igennem snart 30 år. Men jeg er ikke enig i at nedtone udfordringen med Kina især, og igennem Kina jo Rusland. Rusland og krigen i Ukraine ville ikke være der, hvis ikke Xi Jinping sanktionerede det og finansierede Ruslands krigsmaskine. Så jeg synes ikke, det handler om at sige, hvad er den største trussel, Kina eller den destruktive kultur, der har udviklet sig ud af især den europæiske union. Jeg synes, det er 2 ligeværdige, ødelæggende størrelser. En værdinihilisme, som udspringer af den opløftelse af værdier og politiske principper til en ny guldkald, som vi har oplevet både med menneskerettighederne og EU-systemet, som jo i grundlæggende forsøger at trække det helt fundamentale ud af mennesket i forhold til, hvad der betyder noget at være menneske, nemlig kærligheden. Altså, man elsker sin ægtefælle, og derfor bliver man gift. Man bliver ikke gift i forventning om, at man så lærer hinanden bedre at kende. Det er kun på Danmarks Radio, man gør sådan noget. Man hører ikke til i et land, fordi der er ytringsfrihed eller demokrati. Man hører til et land, fordi man elsker det og dets historie og føler sig fuldstændig forbundet med det. Selvom der i en periode var tysk diktatur i Danmark, jamen så flyttede man jo ikke til et andet land. Man blev, og man kæmpede for den frihed, man ønskede. Stærkt konservative og kommunister stod skulder ved skulder som frihedskæmpere, fordi det, de var bundet i, det var en kærlighed til det land, som de var rundet af. Og det er den kærlighed og identitetsfølelse, som man i EU's ideologiske erstatningskompleks af kærligheden har forsøgt at kriminalisere. Jeg oplevede det jo selv, som tror jeg 20-årig bliver, som man kalder det i citationstegn, dømt for racisme. Det kan man ikke. Man kan ikke blive dømt racist, man kan blive dømt for at sige noget, men det er jo sådan, det så bliver brugt, fordi vi lavede en plakat, der advarede imod, hvad det multikulturelle samfund ville bringe. Stor var derfor min fornøjelse tidligere på året, da jeg var sigtet i et tilsvarende forhold, at man valgte at frafalde sagen, og det må betyde, at trods alt, at i Danmark i hvert fald er ytringsfriheden på det område blevet mere udvidet. Men det betyder ikke, at hele den her indoktrinering, institutionalisering af et andet menneske end det virkelige menneske er enormt langt fremme. Jeg oplevede det jo også i min tid i Europaparlamentet, hvor der er meget, meget snævre grænser for, hvad man må sige og hvad man kan sige. Farage, min gode ven og daværende gruppeformand, han blev gang på gang idømt bøder for at sige det, som jeg tror, at langt hovedparten af britterne mente. Det koster 20.000 kroner at fremføre sin bramfri holdning i Europaparlamentet, 10 dagbøder. Og allerede der oplevede jeg den her totalitarisme, som jo nu har fået fuld flor. Desværre stadigvæk i Storbritannien, hvor vi jo ser også, at behjertede mennesker, der står og vil hjælpe folk ved abortklinikker, de bliver kriminaliseret. Hvis man på åben gade siger, hvad der i Danmark er fuldstændig selvfølgeligheder omkring indvandringspolitikken, så bliver man anholdt og straffet. Tommy Robinson er lige kommet ud af fængsel for at sige sandheden omkring indvandringspolitikken osv. Vi ser det institutionaliseret i forfatningsretten.
hvor man i Tyskland bakket op af kommissionen forsøger at kriminalisere et parti, der som det eneste i tale sætter islamiseringsproblemet, omfavner 25% af tyskerne, og som helt åbenlyst er blevet bandlyst nu for at sige ting, der bare er sandheden. Altså, at der opstår ekstremt store problemer, når man prøver at flytte meget store grupper af muslimer ind i et ikke-muslimsk land. Det er ikke noget særligt europæisk. Der findes det ikke noget sted i verden, hvor islam grænser op til ikke-islam, uden der er konflikt, end ikke inden for landen, altså sag Pakistan, kan det lade sig gøre. Så det er en sandhed, man forsøger at undertrykke, fordi man har besluttet sig for, at ideologien er vigtigere. Og det er jo et fænomen, som vi har set i andre totalitære regimer igennem den især vestlige historie, det er den, jeg kender bedst. Og den gode nyhed er, at hver eneste gang, hvad end det er i naziregimet, eller kommunistregimet, eller under den franske revolution, eller hvornår det har været, at de ideologisk optændte har bemægtiget sig statsmagten og brugt den imod dem, der har været forankret i det virkelige liv, i den konkrete tilværelse, som ikke er ideologisk, men i forbundet mellem mennesker, jamen der er det ideologerne, der har tabt hver gang. Og det tror jeg også kommer til at ske her, selvom man jo ved at annullere valg i Rumænien og på alle mulige måder. Polen er nu et flygtningeproducerende land. Tusk-regimet forfølger tidligere PIS-ministre, der har søgt asyl i Ungarn. Jeg mødte en af dem forleden dag. Men jeg er helt overbevist om, at den folkelige modstandskraft vil vinde. Det, der selvfølgelig er spørgsmålet, det er om den demografiske udskiftning, som indvandring jo medfører, også vil smadre den folkelige modstandskraft, som under den franske, eller senere i den franske revolution, under den kommunistiske revolution, under naziregimet osv., var det, der gjorde, at regimerne brød sammen. Det må vi håbe ikke sker, men i det lys er der slet ingen tvivl om, at Vance jo har 100% ret. Og så kan jeg sige noget om den kinesiske trussel næste gang, jeg får ordet. Ja, tak. Det ene udelukker, som I siger, begge to siger det ikke det andet. Selvfølgelig skal man tage den ydre trussel alvorligt. Det jeg synes, og nu har du nævnt nogle af de der eksempler, fordi det er jo, man kan nævne forsøget på at forbyde AfD i Tyskland. Man kan nævne, at der inden for de seneste 2 år er givet sammenlagt 39 års fængsel i England til folk, der ytrer sig på de sociale medier. Uden at overskride det, vi normalt vil betegne som grænserne for ytringsfriheden. Man kan nævne dommen mod Le Pen. Og du nævnte også, Morten, det aflyste valg i Rumænien. Der sker ud over Europa en hel masse angreb, altså drakoniske angreb på ytringsfriheden, knægtelse af ytringsfriheden fra landene selv imod deres egne borgere, som jo ikke, altså vi kan sige, hvis vi skal se i Danmark de seneste 20 år siden Mohammed-tegningerne, stort set alle indgreb i ytringsfriheden i Danmark har haft islam som bagtæppe. Men umiddelbart har jo hverken fængsling af Marine Le Pen, eller dom over Marine Le Pen, eller forbud mod AfD, alle de der ting, det har været den politiske elite, som har kastet sig over bestemte politiske observanser, og prøvet at delegitimere det og aflyse dem. Og mit spørgsmål er, for det har jo ikke umiddelbart noget med islam at gøre, og truslen fra islam og voldsmandens veto. Men det Støvring sagde meget interessant, det var, at det var et udtryk for, at politikerne, den politiske elite i Europa, er bange for vælgerne. Og at man simpelthen prøver at undertrykke en tendens, der er i de europæiske befolkninger, til at stemme anderledes, end eliten vil have. Hvad siger I det til? Jeg synes ikke, man kan sige eliten under et. Altså det mener eliten, og det mener folket. Den modsætning. Men der er helt klart, at man har forsøgt at holde nogle ting nede, og man har lanceret noget, som er det korrekte. Og der er ingen tvivl om, at hvis jeg tager det eksempel med den mor i Sverige, jeg talte om før, så er der helt sikkert, at der er en diskrepans mellem det, eller mange i hvert fald i Sverige, har ment, og det, de har ment, at andre mener, de skal mene, hvis du forstår, hvad jeg mener. At de har haft en mening, men de har også vidst, at andre mener, at jeg skal mene noget andet. Det vil sige, der er en socialt pres, og så har man indtaget et standpunkt, som egentlig er personligt fremmed, men som fremmer en social status, altså som begår sig godt i sociale kredse, fordi jeg har de korrekte holdninger. Det er der ingen tvivl om, altså, og det var ikke kommet så langt i Sverige, hvis den mekanisme ikke havde været der. Det er der ingen tvivl om. Når det gælder
Jeg ved ikke, om vi skal være polemiske med nu ved Morten meget mere om EU, end jeg gør. Men helt... Vi er jo... Færøerne er uden for EU, og er meget anderledes for Danmark på mange felter. Men set udefra, så synes jeg dog, selvom der er mange forkerte ting ved EU. Altså, Morten taler næsten som om, han ville, at det ikke var. Jeg synes, jeg tror, at det største land i EU er det 19. største i hele verden. Altså, vi er jo et meget lille kontinent med 0,5 milliard indbyggere. Lad os dog være enige om det, at det er meget, meget nødvendigt, at vi står sammen. Vi har trods alt en meget, meget fælles lignende historie, og har nogle værdier at beskytte, som vi beskytter langt bedre i fællesskab end hver for sig. Det håber jeg, vi er enige om. Jeg vil dog sige, når Færøerne ikke er med i EU, så er det fordi, at EU har en tendens til at gå for langt i regulering, ikke? Altså, man blander sig i ting, og hvis du spørger på Færøerne, skal vi melde os ind i EU? Ja, hvad så med den fuglefangst, og hvad så med grindedrabet, og hvad så med det, og det, og det, og det? Så skal de blande sig i det nede fra Bruxelles. Det vil vi ikke have. Men man står sammen med Europa helt grundlæggende og økonomisk, og have adgang til et indre marked på 0,5 milliard mennesker, vil være en kæmpe fordel, ligesom det er det for Danmark jo, ikke? Så jeg er enig i kritikken af EU, når det gælder, at man blander sig for meget værdimæssigt, men at EU er altså hvis det ikke var der, som mange har sagt, så vil man bliver nødt til at opfinde det, fordi hvis vi ikke står sammen, så står vi altså langt svagere på den globale scene, vil jeg mene. Altså det vil jeg nok sige, at vepsen ville være et dejligt dyr, hvis ikke den stak. EU er jo EU. Og ja, europæiske sammenhold og økonomisk frihandel, alt det der, det er jeg jo helt med på. Men man er bare nødt til at se og forstå, hvad EU i sin grundlæggende natur er. Altså det opstår jo ud af den nye oplysningstid, kan man sige, der kommer efter 2. verdenskrig, og en helt forståelig ønske om ikke at have folkemord og krig og så videre og så videre. Men er jo, også fordi det er Schumann og franske tænkere, der laver det, er jo helt fundamentalt et forsøg på at skabe et nyt menneske. Altså det er jo et forsøg på at skabe homo rationalis. Et menneske, der ikke er bundet til et land, ikke er bundet til sine følelser, til sin familie, men som er bundet til et sæt intellektuelle rettigheder, fuldstændig ligesom man forsøgte at slå så mange ihjel tilbage i 1791 og 93 for at skabe det nye rationelle samfund under den franske revolution. Og det er jo den ideologi, som EU er drevet af. Og det er så anti-europæisk, at jeg vil sige, at jeg har fortabt enhver tro på, at EU vil kunne bidrage med noget gavnligt. Og i øvrigt jo, altså det menneskesyn, som EU så bygger på, er jo det, der gør, at man tænker, at et menneske er jo et rationelt væsen, som kun tænker i logiske termer, og derfor kan vi tage alle mulige muslimer og andre kulturer og så videre grupper ind, og de vil lynhurtigt se, hvordan vores kultur og civilisation er overlegen, og derfor vil de acceptere det. Men det, som EU ikke forstod, det var, at grunden til, at vores kultur er overlegen, det er ikke rationalismen, det er kristendommen, som foredrede og skabte grundlaget for, at den rationelle tænkning, at demokratiet og alle de her ting, som vi kender også fra antikken, at det kunne fungere, men altid mennesket i en konkret sammenhæng, bundet til sin familie, bundet til sit land. Men fordi EU ønsker at smadre familien, det ønsker jo at lave et menneske, hvor der ikke er køn, hvor der ikke er familiestrukturer, man kan blive gift, og man kan gå ud af gift, og man kan skifte, og hvad ved jeg. Altså hele den her vokisme er jo noget, der drives af den her ideologi, lige så vel som opgøret med nationalstaten er noget, der drives af EU. Og derfor har de jo misforstået, hvordan muslimer vil agere, men de har heldigvis også misforstået, hvordan europæere vil agere. Og det er derfor, jeg kun kan se og betragte EU som modstanderen, både af den økonomiske samhandel, for der er du ret, man er gået i en helt anden retning, men også i det, der er selve Europa, og derfor er EU en hovedfjende. Ja, skal vi gå videre med debatten om det, som vi er... Jamen, jeg tænkte, vi skal også lige høre om, altså, Hvis vi går tilbage til Vances tale. Præcis. Står vi over for, at har Vance ret? Har Vance ret? Har han en pointe? Og hvis han har en pointe, hvilket jeg mener, at han har, og det har vi ment i Trykkefrihedsselskabet i mange år jo, hvorfor kan man så ikke noget ved det? Og hvad ser I som politikere? Hvad ser vi ind i, som man ville sige med et fortærsket udtryk? Politisk. Altså, jeg synes, jeg mangler
at der kommer noget på den front. I stedet for så ruster man op, og det synes jeg er så fint. Alt ære værd. Men man gør ikke noget ved de... altså, der er ingen... Jeg har ikke set... Der er nogen, der bebrejder Keir Starmer. Jeg har ikke set nogen, der... Altså, i Frankrig, at man griber i egen barm og tænker, hvad er det for en dom over Marine Le Pen? Altså, hvad er jeres vurdering? Altså det med, at man vil angribe mennesker for at sige... Jeg kender ikke så godt til sagen mod Le Pen. Det er noget med altså en kriminalsag. Jeg kender ikke så godt til den. Det man angriber mennesker for, det de siger, er jo helt utilstedeligt, og det er jo stik imod ideen om den frie debat. Altså, jeg synes selv, nogle idéer er forfærdelige. Altså, kommunismen er en forfærdelig idé, den er ført til en forfærdelig massedrab, ikke? Og jo flere der dør, jo mere må dø, for at det skal lykkes. Ikke? Man står ligesom til sidst på bjerget af lige og siger, lige flere, så kommer vi i paradis. Det er jo en håbløs idé, og nazismen er en håbløs idé, alle mulige idéer, islamismen er en håbløs idé. Og man har forbydet en idé, sådan gør... Jeg synes, nazismen er en social sygdom. Det er en social sygdom. Hvad gør man med en sygdom? Ingen af dem. Ja, men man uden for den demokratiske skive. Det er jo det er den, vi spiller på, ikke? Ja. Og jeg synes ikke, at nogen skal ligge uden for det, man kan sige. Fordi hvordan behandler man en sygdom? Er det ved at sige, at nu forbyder vi mæslinger i Danmark, og vi forbyder kopper i Danmark, så det er forbi. Det gør ikke noget ved sygdommen. På samme måde med, nu siger jeg, det har man gået til Tyskland, men vi forbyder nazisme. Forbyder det. Men det så, altså, så lægger man låg på noget og putter det i en gryde, men der ligger det jo og koger, og hvis det er forbudt, så koger det jo endnu bedre, fordi så føler man sig som en forfulgt, og det er jo mere spændende, mere attraktivt. Hvorfor er det her forbudt? Ideen med, altså for at komme tilbage til sygdom, du skal få den frem, anerkende den, og så skal du gøre noget ved den. Du skal få synspunkter frem i lyset, så bliver det modsagt, og så vinder den, der har de stærkeste synspunkter og de bedste argumenter. Det er sådan, man skal takle. Og derfor er jeg langt ude på fløjen, når det gælder talefrihed. Man skal ikke begrænse den uden. Det er højst nødvendigt. Dog kan der være grænser, ikke? Altså, det er jo nogle gange er ord jo vold. Det må man... Når der Stürmer hver eneste udgave havde de Juden sind unser Unglück på forsiden. Så kan det forestille sig, så er der jøder og jødiske børn, der læser det. Det er jo en slags vold mod dem, ikke? Hvad skal man gøre ved det? Det er jo et dilemma nogle gange. At ord kan være voldelige i sig selv og gøre vold på menneskers sind. Jeg synes, man skal gå rigtig langt, før man siger, at det er ulovligt, og det må det ikke gøre. Det bliver det straffe for. Altid sige noget. Jamen, det er jo ikke et formål i sig selv at sige noget. Men jeg deler jo synspunktet. Altså, jeg mener, der hvor grænsen for ytringsfrihed politisk ytringsfrihed skal være, det er jo der, hvor det begynder at blive en handling. Altså, at hvis man opfordrer til vold, eller truer, eller ja, lige præcis. Og så er jeg enig i, at der er jo flere kategorier af ytringsfrihed. Der er jo ikke nogen, der brokker sig over, at vi regulerer den kommercielle ytringsfrihed, altså at man for eksempel ikke må markedsføre alkohol over for børn. Altså det er jo meget fornuftigt, at man gør det. Og der er heller ikke nogen, der har noget imod, at vi har den private ytringsfrihed under nogle rammer med injurieparagrafen og så videre, at man kan anlægge søgsmål. Men i forhold til den politiske ytringsfrihed, der mener jeg, at vi skal være meget stålsatte, at det er først, når den grænser til en handling. Og det kan jo være subjektivt, så det må overlægges til domstolene, vi heldigvis har på den anden side af gaden her, til at afgøre, hvornår det er. Når det gælder i Vances tale, så nu er jeg jo fra Færøerne, hvor der ikke er så meget indvandring fra Mellemøsten og Nordafrika. Men jeg kan huske, jeg var på Interrail, da jeg var ganske ung, kørte blandt andet gennem England, ikke? Og det var jo... Så var jeg over besøg min søn, som havde et ophold i Birmingham i sidste år. Studieophold. Og det var en helt anden by nu. Meget få, ikke? Og det er en helt anden by, end den jeg så dengang. Det er helt sikkert, at hver enkelt af de mennesker, jeg mødte fra Pakistan og Marokko og så videre, var gode mennesker hver især, men den kultur, som var i Birmingham engang, den var meget svag. Jeg holdt et foredrag i Ishøj kirkekælder forleden. Der var propfyldt,
Og så talte jeg med der var kun danskere, så talte jeg med en kone bagefter om det her, og så sagde hun, ja, her mødes vi hver 14. dag, og så tænker vi tilbage på, hvordan det var at bo i Ishøj engang. Hun sagde det bare uden nogen jammer, bare sådan konstaterende. Og så sagde jeg, så integrationen er ikke går så godt her. Nej, men det kan den jo ikke, sagde hun. Også bare faktuelt. Hvorfor det? Altså, hvad skal de integreres ind i? Altså, der er ikke noget tilbage. Altså, dem, der skulle integreres, det var danskerne, som skulle integreres i en arabisk kultur, ikke? Og selvom hver enkelt mennesker, dem der er der, helt sikkert er gode mennesker, så synes jeg, at jeg føler det næsten som en politisk, det er lovligt, men det er næsten en politisk forbrydelse. Altså, den engelske filosof Edmund Burke sagde i 1700-tallet, hvad er et samfund? Et samfund er en kontrakt mellem alle de mange, der er døde, de få, der lever, og alle de mange, der kommer efter os. Det er en kontrakt mellem de tre grupper. Den mindste, det er den, der lever nu. Og man har en pligt til, når man arver et samfund, ansvar for et samfund, arver nogle værdier, nogle traditioner, at give dem videre til den, der kommer efter. Og når politikerne, en generation af politikere i Sverige, Frankrig, Tyskland, Storbritannien, har brudt den kæde, og man i Malmø har arvet et samfund, og giver noget helt andet videre, som er fragmenteret, ustabilt, usikkert, og de traditioner, som var der, de er væk. Så har man, synes jeg, forbrudt sig mod Edmund Burkes kontrakt. Og jeg synes, det er ikke ulovligt, men det er jo ansvarsløst. Det er jo en forbrydelse mod de traditioner, som man har arvet. Det er der ingen tvivl om, og det er et kæmpe problem, fordi der var en artikel i Weekendavisen, jeg ved om det næste sidste gang, om hvis der krigen kommer, så en der skrev, hvis krigen kommer, hvad skal svenskerne så kæmpe for? Så jeg kiggede han tilbage. For nogle år siden, så var det Folkhemmet Sverige, socialdemokratisk Folkhem Sverige, og det var Volvo og Saab og Ingmar Stenmark og Bjørn Borg og alt det der. Identiteten var meget stærk. Det er jo ikke det i dag jo. Det er jo noget helt andet. Så ridsede vedkommende op alle mulige ting som... Ikke sandt. Altså det er jo noget helt andet, ikke? Altså og det synes jeg er en kæmpe stor svigt som man har begået. Og det er man så har altså i stedet for at bekæmpe de problemer der opstår af det systematisk gennem for at være aktuelle i jeres regi, ikke, har bekæmpet det som folk siger om det. Altså du har forkert holdning, ændre din holdning, og så forstår så at for at passe ind socialt, så skal du have en anden holdning end det du føler inde i. Det er forfærdeligt altså. Og derfor nu sidder han og fisker efter, jeg skal sige, at den Dansk Folkeparti har haft en vigtig rolle i Danmark. Det vil jeg da gerne sige, at en hjemmehjælper i Danmark har stået op på det her og fået det ind på dagsordenen og modtaget mange slag for at sætte det på dagsordenen og for at få andre partier lidt at tage det til sig. Og så efterhånden så bliver der lyttet til befolkningen. Og vi nu har et Socialdemokrati, som er et helt andet sted. Og hvorfor er Socialdemokratiet i Danmark ligesom the last man standing af nordeuropæiske Socialdemokratier? Fordi man er i synk med befolkningen. Og det burde man jo have været for meget længe siden. Ja, det er rigtigt. Ja. Hvis nu virker jeg måske lidt pessimistisk lige før, så hvis jeg skal følge op på det og sige noget optimistisk, altså i hvert fald i forhold til Danmarks historien, så synes jeg, at man må sige, at det er jo siden den første grundlovsindførelse, er der jo multiple gange, hvor den politiske sådan, elite har ført os nærmest ud på afgrundens rand. Altså i 1864, hvor man råder ud i krigen med Preussen, uden nogen som helst alliancer i Norden, eller har sikret England, der havde garanteret London-protokollerne osv. Man ved nærmest, at man vil tabe. Den danske befolkning bliver tvunget i krig, de bliver slagtet der den 18. april osv. Og hvad sker der så? Ja, så de nationalliberale forsvinder, og så kommer de kulturradikale ligesom i
en ny rolle, som siger, nej, Sønderjylland er tabt, det kan vi ikke have, og sådan nogle ting. Og det er jo kun på grund af den jævne befolkning, H.P. Hansen og andre sådan, ikke politiske kræfter, men folkelige kræfter, at det så ender med efter Versailles-traktaten, når vi får i hvert fald en del af Nordslesvig tilbage. Lige så vel som under besættelsen, hvor det er jo kapitulationspolitikken, der kører både under Stauning og siden under Scavenius, og det er jo grund af modstandsbevægelsen, at man ender med efterfølgende at blive betragtet som et land, der ikke var nazi-affilieret. Så sådan, og jeg tror, det bliver det samme i forhold til EU, og det pres, der er nu her. Du nævner Pia Kjærsgaard, men det er jo et folkeligt pres, som hun måske i en periode har været billedet på, som har på en eller anden måde korrigeret det politiske landskab. Så Danmark er jo ganske særlig her. Vi er mere ligesom fra bunden og op end mange andre europæiske lande, som virkelig er fra toppen og ned. Og det er jo i det der fra toppen og ned regime, at EU ligesom sådan en parasit har sat sig fast. Nu nævnte du Le Pen-dommen før, hvis jeg skal sige et par ord om den, så er den jo i en stribe af afgørelser, som entydigt retter sig mod højreorienterede politikere, der bliver fanget i at have brugt EU-midler forkert. Jeg har jo selv været igennem møllen, og vi ved fuldstændig, hvad der foregår. Altså, det er fuldstændig blevet blotlagt. Man kan bare ikke få nogen danske journalister til at skrive om det. Jeg skrev en kronik, der beskrev det for et par måneder siden i Jyllandsposten, som blev mødt af en larmende tavshed fra alle journalister. Men det, der foregår, det er, at alle europæiske partier, de føderale og de nationale osv., de fuldstændig ens, de laver alle sammen forkerte projekter. Kommer til at bruge penge for noget, som viser sig ikke at være efter reglerne. Det, der er forskellen, det er, hvis man hører til et anti-EU-parti, så lægger man oplysningerne til journalister, som så laver en historie ud af det, hvorefter Olaf, EU's antisvindelenhed, rejser en sag, og så tager de nationale myndigheder op, og så bliver man dømt ligesom Salvini, ligesom Le Pen, jeg blev forsøgt, og Farage er blevet udsat for det, Orbán er blevet udsat for det, osv. osv. Hvis det er de pro-EU-partierne, så holder man det rent administrativt. Så modregner man bare i næste års EU-tilskud, og så sker der ingenting. Og vi ved det, fordi det fremgår af de dokumenter, der er blevet lækket, og de er givet på Jyllandsposten og alle mulige andre. Der er bare ikke nogen, der gider at skrive om det, fordi de alle sammen tilhører den samme pro-europæiske elite. Så det er det, der er det provokerende. Ikke at Le Pen, hun skal selvfølgelig overholde reglerne, selvfølgelig skal hun det. Det, der er provokerende, det er, at hun får en anden straf, end hvis Macrons parti gør det samme, for Macrons parti gør det samme. Og så selvfølgelig det der med, at de har dømt hende efter en bestemmelse, der ikke vil gældende på det tidspunkt, hvor hun rent faktisk begik det strafbare. Det er selvfølgelig også noget, der hører til i bananrepublikker og ikke i Frankrig. Godt. Tak. Jeg tænker måske, kan jeg summe det sådan op, at I egentlig er ganske fortrøstningsfulde, at på den lange bane, at befolkningernes vilje og de strømninger, der er nu begyndt at vise sig, at de vil slå igennem på et eller andet tidspunkt. Det kan politikerne ikke gøre noget ved. Er det sådan lidt i den stil? Og så vil jeg bare sige, jeg tror på lange stræk, jeg har ret, men nu så man jo, efter at de her 3 små piger blev, slået ihjel, stukket ihjel i Southport i England i sommer, der var der jo voldsomme uroligheder, som politiet jo rent faktisk havde været svært ved at styre. Og jeg ser jo, at det synes jeg var tydeligt, når os der fulgte det meget intenst, at fordi at politiet havde svært ved at kontrollere de oprør, hvis der kommer et nyt attentat, så er jeg ikke sikker på, at politiet kan inddæmme det. Og trykket vokser jo, det gør det jo i andre lande også. Altså, for at være lidt mere dyster først. Da I skrev til mig, så kom jeg at tænke på 2 citater faldt i mit hoved samtidig. Det var, der er et meget kendt citat fra Golda Meir, som siger, vi har et hemmeligt våben mod de arabiske lande, som angriber os. Ved I, hvad det er? Vi har ikke andet. Vi har ingen sted at gå hen. Vi må vinde. Vi har ikke ingen anden mulighed. Og så er der andet citat fra en roman, som hedder Underkastelse af Michel Houellebecq, franskmanden. Det er en kendt roman. Et israelsk par og fransk par, en israelsk kvinde og en fransk mand, du kender den. Og de bor i Frankrig, og så vinder muslimerne eller islamisterne valget i Frankrig. Og det går ikke så godt med det her ægteskab, og de bliver skilt, og kvinden rejser hjem til Israel. Og så siger hun til manden, hvad gør du? Jeg bliver. Bliver du her? Jeg har ikke noget Israel at rejse til. Det er jo spiller jo sammen, ikke? Altså, det kan jo komme dertil, og det er jo skidt før. Altså,
muslimerne havde jo magten på den iberiske halvø fra år 700 til år 1500. Ikke? Altså, det er jo ikke en nyhed, at muslimerne har magten i det sydlige Europa. Og det kan jo ske igen. Altså, det er jo et meget kendt Gaddafi-citat, hvor han sagde, vi kommer ikke til at vinde Europa med kampvogne, vi kommer til at vinde Europa med barnevogne. Og det med den demografiske forskydning det er vigtigt, at man anerkender, det er en ideologisk kamp også. Og det er jo svært at tale om det uden at virke nedsættende på den enkelte menneske, men det er slet ikke det drejer sig om. Men når man i massevis kommer ind med nogle værdier, som den enkelte bærer, så underminerer det de værdier, som er der i forvejen. For eksempel, da Angela Merkel i forbindelse med krigen i Syrien inviterede en hel million mennesker til Tyskland, ikke? Og hun sagde, wir schaffen das, ikke? Wir schaffen das. For det første mente hun ikke wir. Hun mente ihr. I ordner det. Altså det er den sociale underklasse i Tyskland. I skal sørge for at integrere den her million mennesker, ikke? Var det en ideologisk kamp? Altså det, Putin og Bashar al-Assad, de bombede Syrien med et formål at skabe en flygtningekrise, som skulle strømme ind over Europa. Det var en slags Al-Aqsa-flod, ikke? Altså det var det handlede om. Og det kom også til syne ved, at hvordan taklede det rigeste land i verden, Saudi-Arabien, det? Jo, vi vil gerne være behjælpelige med at hjælpe at tage en hånd om de her flygtninge. Vi var tilbudt fra Saudi-Arabien at bygge 200 moskéer i Tyskland til de her mennesker. Altså, og hvorfor siger man det? Hvorfor tager man dem ikke? Hvorfor opretter man ikke en lejr til dem? Fordi man ser det som en ideologisk kamp. Og når man er blind for det, når man er blind for, at der er en kamp om værdierne og kursen sådan helt ideologisk overordnet, så taber man den. Og det er der ret i, at man er blevet mere bevidst om det. Men man er kommet dertil nu, at vi kan ikke have en krig som dengang mellem muslimerne og de kristne på den iberiske halvø. Det er jo umuligt. Det vil sige, nu er man navigerer efter de forhold, der er. Nu er der utrolig mange mennesker i Danmark, som har en anden opfattelse af tingene, en anden livssyn, og det må man forsøge at integrere. Der er ikke anden mulighed. Du kan ikke skubbe alle muslimer fra dig. Du må tro på, at de tager til sig demokratiske værdier. Der er ikke anden mulighed. Hvilken anden mulighed er det? Og hvis man er meget skarp over for det og siger, jeg ved godt, det er svært at trække grænsen mellem en sådan religiøs, spirituel muslim og en der sværger til sharia og en der sværger til en jihad, altså en der har islam som religion, en der har islam som religion og politisk ideologi og politisk program og politisk manual og kommer helt over i jihadismen, for de vokser jo ud af det samme. Men man bliver nødt til at lave den skillelinje, fordi ellers er man i kamp med så mange mennesker, og så kommer man til at tabe. Derfor er min holdning, at man bliver nødt til at række hånden ud til de moderate muslimer. De er den vigtigste allierede i den civilisationskamp, som foregår, efter min mening. Morten får en kort bemærkning, og så vil Charles stille et spørgsmål. Jeg er nok lidt mere bekymret. Jeg tror, at det vigtigste i mødet med islam, det er at sige nej. Nej, ikke en millimeter. Altså, der er ikke noget, der hedder moderat islam. Altså, hvilket land skulle det være? Jo, i Tyrkiet, fordi man havde Kemal Atatürk, der forstod at tvinge en sekularisering igennem i forfatningen, og den har EU så smadret ved at delegitimere hæren, som var dem, der holdt islamisterne tilbage. Der er ikke noget, der hedder moderat eller demokratisk islam, fordi islam er ikke en religion i den forstand, som vi i Vesten er i stand til at forstå en religion som et forhold mellem mennesker og Gud. Det er et forhold mellem samfundet og Gud. Det er politik. Og det er det, der er problemet med islam. Det betyder ikke, at man ikke kan være en god muslim og så videre, bo i Vesten og indfinde sig ordentligt og så videre. Men alt, hvad der handler om det ydre rum, bederum, tørklæder, halal og så videre, det skal have en blank afvisning. Og hvis man ikke kan leve med det, så er der heldigvis 70 andre lande, hvor det er meget federe at være. Det er den eneste måde, jeg kan se, der er en fremtid for Europa. Og det, der gør mig ekstra bekymret, det er,
1864 frem til 1920, der var der noget at kæmpe for, som du var inde på. Man ville gerne tilbage til Danmark. I 1940 til 1945, der var der noget, man gerne ville kæmpe for, nemlig et frit fædreland, uanset om man så ville gøre det kommunistisk eller konservativt. Men hvad har folk i dag at kæmpe for? Fordi vi er jo blevet fostret op med værdinihilisme og woke-identitetspolitik. Vi er ikke mænd og kvinder længere, vi er bare et eller andet, vi finder på. Vi er ikke vores forældres børn, vi er i bedste fald samfundets børn. I skolen, der får vi at vide, at vi er verdensborgere, vi skal tro på menneskerettighederne for Danmark. Det er i hvert fald et fyreord. Altså, der er ikke nogen identitet længere. Så ikke vi kan skabe den, hvorfor skulle danskere så se, hvad problemet med islam er, og hvad fordelen ved dansk kultur er. Så den her åndelige genvækkelse, eller hvad det er, Mette Frederiksen har i talesat, er jo det rigtige. Hun formår så ikke at sætte ord på. Hun tror, det handler om nogle frihedsrettigheder, noget grundlov, og hvad ved jeg. Det gør det overhovedet ikke. Det handler om noget meget dybere end et sjæls forbund til der, hvor man er sat på jorden fra fødslen i sin familie og sit land. Og så ikke vi forstår det, så har vi ikke noget at forsvare, og så kommer islam til at vinde, ligesom de gjorde i Sydspanien ved Charlemagne. I 2018 udgav jeg en bog, der hed Islams offentlige hemmeligheder, hvor jeg skrev blandt andet, at det ser ud som om, at man i Vesten er begyndt på at finde på alle mulige forskellige undskyldninger for at forbyde forskellige islamkritikere adgang til forskellige lande og forskellige love og politikker og andre ting for at begrænse islamkritikken. I 2019 der blev jeg sigtet, og jeg derefter dømt. Jeg har ikke en terrordom. Jeg har en dom for at have afsløret terrorisme. En dansk kvinde blev halshugget i Marokko, og de danske myndigheder løj om sagen. De danske medier fortalte os ikke om sagen. Jeg blev dømt, fordi jeg delte et link til videoen, blandt andet fordi journalister sagde, at det passede ikke, det jeg sagde. Anklagemyndigheden udtalte i pressen en måned efter jeg var blevet sigtet, at de ledte stadigvæk efter en paragraf for at anklage dem, der havde delt den her linket til den her video. Jeg har en fængselsdom for det, altså godt nok en betinget fængselsdom, men dog en fængselsdom. Og man har utallige eksempler, som Marie Le Pen blev for eksempel, før den her sag, blev hun anklaget for en sag, som hun så vandt, for blandt andet at have delt en terrorvideo også. Man har folk, der er blevet, hvor terror, i England er der masser af eksempler. Så jeg synes, er vi klar til at tage konflikterne, fordi vi skal tage konflikterne, og de kommer til at blive konfliktfyldt, og ikke alle muslimer kommer til at blive i Europa eller i Vesten, hvis det er, at vi skal have ro og fred. Vi bliver nødt til at deportere mennesker. Vi bliver nødt til at have politikker, der gør, at de selv rejser dem, der ikke hører til. Og er vi klar til at tage den konflikt? For det er jeg bange for, at man ikke er. Og jeg er glad for, at vores socialdemokrati kan finde ud af at sige nogle kritiske ting en gang imellem. Og jeg har selv været medlem af Enhedslisten på et tidspunkt. På det tidspunkt vil man gøre op med det ene og det andet. Men man tager 1 skridt frem og 3 tilbage på venstrefløjen. Og jeg synes også, at højrefløjen, jeg er meget glad for, at Dansk Folkeparti gør meget, men jeg synes, man kan gøre meget mere. Jeg tror lige, vi har 2 spørgsmål, så jeg tror lige, vi tager dem begge 2 nu, så vi kan ligesom tage en lille blok her. Ja. Så dig, og så ja. Så hvis I hurtigt, eller hvad I siger, korte spørgsmål. Hej, jeg hedder Lea, og I nævnte begge 2 på et tidspunkt, eller måske antydede, at befolkningen vil stå imod og lave den modstand, som de gjorde under 2. verdenskrig og modstandsbevægelsen og sådan noget. Jeg er dansk jøde, og jeg har slet ikke den fornemmelse. Jeg føler, at det er lidt omvendt, at det faktisk er politikerne, som står mere fast, end de gjorde dengang, og befolkningen er tavse som graven. Så det vil jeg godt høre, om I mener, at vi kan regne med. Da jeg hørte Vances tale, så synes jeg, at den handlede ekstremt meget om the enemy within. Altså
at vi ikke kan sammen. Og jeg bor på Nørrebro, og jeg har faktisk begyndt at tænke på, kan jeg vide, om der kommer borgerkrig. Sådan har jeg aldrig tænkt før. Det er måske ikke fysisk, men nu handler det her også om ytringsfrihed, og noget, der bekymrer mig ekstremt, det er, at mange af de mennesker, som jeg følger, simpelthen bliver cancelet på nettet. Er det noget, der bekymrer jer som politikere? Er det noget, der I tænker over osv.? Fordi man tager ytringsfriheden fra folk, som ikke mener det rigtige. Og med det rigtige, der mener... Jeg tror godt, I forstår, hvad jeg mener. Tak. Ja. Hvem vil starte? Nu er der jo mange spørgsmål, og tiden er gået. Canceling er selvfølgelig fuldstændig utilstedeligt. Det dræber jo debatten. Når det gælder... det spørgsmål handler om vores holdning, altså danskernes holdning til Israel og det, der foregår. Og til jøderne. Ikke sandt? Ja. Der vil jeg sige en ting, det er, at jeg synes på Christiansborg er der en forståelse, det har du ret i, men nu vil jeg sige noget, som måske er lidt provokerende for jer. Jeg synes, den mærkeligste alliance i politik overhovedet, det er alliancen mellem den aller yderste venstrefløj, som du hørte til en gang, aller yderste politiske venstrefløj, og den aller yderste religiøse muslimske højrefløj. At de marcherer sammen, er fuldstændig ubegribeligt. Altså ubegribeligt. Altså den yderste religiøse muslimske højrefløj står for alt det, som venstrefløjen kæmper imod. Så jeg har været i debatter med folk fra dit gamle parti om det. Og jeg har bestemt, hvordan kan det være det her? Og jeg tænkte på, måske er det så lidt, ligesom hvis du er en kvinde, som lever sammen med en mand, han er alkoholiker, han slår dig, så længe du benægter det, det er jo i orden. Du kan jo benægte det meget længe, så kan du leve i det. I det øjeblik, du anerkender, det er sådan, jeg bliver slået, han er altid fuld, så kan du ikke være i det mere. Og der er en benægtelse af det religiøse forhold i værdikampen. Så har jeg sagt med en eller anden fra Enhedslisten, angrebet 7. oktober hed The Al-Aqsa-flod, altså Al-Aqsa-oversvømmelsen. Nu skal vi oversvømme Israel med islamisme. Så skal vi have støtte fra nordfra, fra Libanon, og så fra Irak og Syrien og Yemen og Iran. Og så denne gang, det 4. gang, vi laver det totale angreb på Israel, denne gang lykkes det for os at drukne dem. Al-Aqsa-oversvømmelsen. Og det er jo religiøst, og der hovedet blev hugget af mennesker med en spade, for eksempel, og der er en mand, der råber, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Det er dybt religiøst, og man tror, man kommer i himlen, hvis man gør det. Så siger jeg det, og de siger, men det passer ikke. Altså, det er ikke religiøst motiveret. Det handler om de sociale kår, det handler om historien, det handler om landegrænser. Jeg vil sige, de siger selv, at det handler om det andet. Nej, de gør det ikke. Det handler om da. Så man fratager simpelthen mennesker definitionsretten på det, de selv gør, for at få dem til for at få deres gerninger til at passe ind i sit eget verdensbillede, og således kan man forklare eller bortforklare massakren og forklare krigen i Mellemøsten gennem sin egen forståelse, fordi man tager den helt afgørende faktor ud, som hedder religion, som er det, som er motivationen, som er drivkraften, som er det, man selv siger. En selvmordsbomber skriver et brev og siger, nu gør jeg det, og så jeg kommer i himlen, så får jeg min 72 jomfruer, og moren er glad, og familien får støtte fra staten eller myndigheden bagefter, fordi man har en martyr i familien. Alt er religiøst baseret, religiøst begrundet, religiøst motiveret. Men i Danmark, i den sekulære venstrefløj, benægter man det, og indlægger sine egne forklaringer i stedet for. Og min provokation, det var, på Færøerne, som er et mere religiøst samfund, der forstår man det bedre. Fordi man forstår ideen om, at der er noget hinsidigt. Og når man er meget sekulær og har været i 2 generationer, så har man svært ved at begribe, at andre kan være religiøst motiveret. Men religion er en afgørende drivkraft i politik og i krig, også i dag. I forhold til det her med de tech-giganterne og så videre. Altså, jeg har lidt principielle kvababelser.
Jeg ved godt, så anmelder man hinanden, og på den måde får man det lukket ned og sådan nogle ting. Men jeg har også sådan lidt på den anden side, det er et privat medie, som jo også må styre sin infrastruktur, som de vil. Og derfor synes jeg, det er en utrolig spændende diskussion, men jeg har ikke lige så klare synspunkter der, fordi det er et privat medie, så de må selv bestemme det. På den anden side, Facebook har også en dominerende stilling, og bør derfor også vise større tolerance og så videre. Jeg mødtes faktisk med Facebook, nogle af deres ledere her i den her uge, som fortæller, at de lukker langt færre ting ned, end de gjorde tidligere, blandt andet på grund af Trump-administrationen og den nye algoritme, eller hvad det er. Og når jeg selv har været udsat for det der med, at hvis man skriver om den bemeldte ytringsfrihedskæmper i England, så får man lukket sin konto ned. Men det, der var det gode, det er, at der begynder jo at være rigtig mange konkurrerende medier, så hvis du bliver lukket ned på Facebook, jamen, så kan du stadig kommunikere på X, og hvis du bliver lukket ned på X, kan du stadigvæk gøre det på, hvad hedder Trumps medie, det kan jeg ikke engang huske. Truth, ja, det er rigtigt. Altså, at der begynder at komme konkurrerende medier, og så bliver effekten ved at lukke ned jo forhåbentlig mindre. Så det er mit håb. Så Masser er jo enig i de ting, der bliver sagt, og også rigtig meget enig selvfølgelig i det, som Sjurdur siger her, og hvis jeg må returnere komplimenten, så er det dejligt, at du sidder jo i den socialdemokratiske gruppe, men stemmer både imod koranforbuddet og afvikling af Store Bededag, så du har stadigvæk noget djævt i dig. Lad det være afslutningsordene. Tusind tak til jer, Morten Messerschmidt og Sjurdur. Ja, det var virkelig godt. Og tak til jer, fordi I kom, og vi er ikke hængende, der er flere gode arrangementer her i Station.